så skal han bare have fuld speed. Halleluja. Ind for tronen. Så skal det gå ind for tronen. Halleluja. Og vi skal ikke have nogen bremser på. Vi skal have håndbremserne sluppet, og vi skal have, hvis der er rust på bremserne, så skal vi have fat i den store hammer og bare klaske ind på bremserne. Det er sådan, de mekanikerne, de gør, når at bremser de hænger, så får de en ordentlig dask af en stor hammer, og så giver de sig. Halleluja. Sådan skal vi også nogle gange gøre ved os selv. På rusten løsnet, og så at vi kan give fuld hammer ind for Herrens trone. Halleluja. Amen. Ligesom David, han gav også fuld hammer. Halleluja. Amen. Kan du sige pris skal Gud? Halleluja. Amen. Så det er Guds tjeneste, vi har her. Amen. Og jeg tror på, at Guds tjeneste skal være fuld af hans liv. Så det, vi skal bare tro for, at hans ånd og hans liv kommer iblandt os. Og det er ikke begravelse, vi er til. Skulle jeg lige hilse at sige. Guds kirke handler ikke om begravelse, men det handler om opstandelse. Halleluja. Fordi at den opstandende, han bor i os. Halleluja. Amen. Han er opstanden. Han er i os. Han er opstandelsen og livet. Halleluja. Han er i os. Amen. Så hvis det føles som om, at der er et eller andet, der er dødt indeni, så er han indeni. Han er opstandelsen og livet. Halleluja. Amen. Og det betyder, at som han stod op, så kan jeg stå op i dag. Fordi han er allerede stået op, og han er inde i mig. Halleluja. Amen. Halleluja. Pris skal Gud. Og jeg har bare et eller andet, jeg skal have ud, kan jeg mærke. Jeg kan mærke, der kom et eller andet i mine ben her, der vi lovpriste Gud. Halleluja. Så I får det lige her i begyndelsen, inden jeg begynder at prædike. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Det er sjældent, jeg får det, men det kommer en gang imellem. Halleluja. Så må jeg have lov til bare at... amen. Jeg ved godt, jeg må ikke i Danmark. Nå. Fordi der skal vi være så pæne. Vi er vant til at være så pæne, når vi går i kirke. Og det skal vi også, fordi at vi er inden for Guds trone, men vi skal altid være pæne. Halleluja. Så, men pris skal Gud. Han er på tronen. Han lever i evighedernes evigheder. Halleluja. Amen. Slå op i Markus evangeliet. Markus 11. Og der læser vi fra begyndelsen og til vers 11. Da de nærmer sig til Jerusalem, til Betfage og Betania ved Oliebjerget, sender han 2 af sine disciple afsted og siger til dem: gå hen i landsbyen lige foran jer, så vil jeg straks, når I kommer ind i den, finde et føl, som endnu intet menneske har set på. Løs det og kom med det. Og hvis nogen spørger jer, hvorfor gør I det? Så skal I svare, Herren har brug for det, og han sender det straks tilbage igen. Og de gik derhen og fandt følget, der stod bundet uden for en port i Gyen, og de begynder at løse det. Og nogle af dem, som stod der, sagde til dem: hvad er det, I gør? I løser jo følget. De svarer dem, sådan som Jesus havde sagt, og så lod de dem gøre det.
Og de kommer med følge til Jesus og lægger deres kapper på det, og han satte sig på det. Og mange bredte deres kapper på vejen. Andre strøede kviste, som de havde båret skåret af på markerne. Og både de, der gik foran, og de, der fulgte efter, råbte, Hosianna, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Velsignet være vor far, Davids rige, som kommer. Hosianna i det højeste. Derefter gik han ind i Jerusalem og ind i helligdommen, og da han havde set sig om overalt, og det allerede var hen ad aften, gik han sammen med de 12 ud til Betania. Halleluja. Så det her, det er jo en vidunderlig beretning, som vi kender så godt, at det er indtoget i Jerusalem, og hvordan at Jesus han bliver hyldet. Og det er inden, at han går på korset, og folk kommer og priser ham og hylder ham, og han kommer ridende på det her æsel. Men det er bare lige 2 vers, som vi skal trække frem her i den her beretning i dag, og måske lige en par tanker senere også. Og det er fra vers 3, så står der, eller vi læser vers 2, hvor Jesus han siger, gå hen i landsbyen lige foran jer. Så vil I straks, når I kommer ind i den, finde et føl bundet, som endnu intet menneske har set på. Løs det og kom med det. Og hvis nogen spørger jer, hvorfor gør I det? Så skal I svare, Herren har brug for det, og han sender det straks tilbage igen. Så går vi ned i i vers 6. Og det er der, de går hen og løser følget. Så siger de først i vers 5, da de løser følget. Hvad er det, I gør? I løser jo følget. De svarede dem sådan, som Jesus havde sagt. Og så lod de dem gøre det. Kan du sige amen? Det er sådan set det, vi skal gå ud fra i dag. Det er, at når Jesus han har sagt noget, og befalet nogle ting, og at vi handler på det, og at vi gør det, så er der en magt til at sætte tingene på plads. Og jeg har et budskab, ligesom du ved, jeg har gået arbejde på i løbet af ugen, og vidste, at jeg skulle tale det. Indtil i går, så sagde jeg og læste i Bibelen, så læste jeg den her kapitel, hvor jeg har læst det mange gange, og så det her vers 6, det sprang bare op i mig. Og connected det med det samme til det budskab, som vi hørte sidste søndag. Og hvad var det? Det var, at vi skulle ind og indtage landet, og vi skulle ind i og drive kæmperne ud. Og så med det samme, ikke, også, så jeg bare sammenhængen her, at ligesom at dem, som ejede følge, ikke, de ville ikke bare lige lade den gå sådan lige godvilligt, at det var nogen, der kom og løste det. Men i det, at de forløste Herrens ord og sagde, at Herren har brug for det, så lod de dem gøre det. Hvordan kunne det være, at det ændrede dem? Jo, det var fordi, at Jesus havde sagt dem, og de sagde de samme ting, og det satte følget fri, og det satte menneskerne på plads. De overgav sig til det, som de sagde. Og så det var Jesu ord, som de forløste. Du ved, det er det samme i dag. Jesu ord, de har samme virkende kraft, at når at vi taler hans ord, så er der bare ting, det er den højeste autoritet. Du ved, Jesu ord, det er højeste autoritet. I Matthæus 28, så har vi jo missionsbefaling, og lad os bare lige læse den. Kapitel 28 og fra vers
18, der trådte Jesus frem, talte til dem og sagde, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens, Søndens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalt jer, og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Så det Jesus han siger her, det er efter korset, og han er opstanden, og han er på vej til at fare til himmel, så siger han, mig er givet al magt. Hvor han? I himlen, det ved vi godt, men også på jorden. Vi kan godt se, at når vi kigger på jorden, så er det ikke Jesus, som har al magten overalt. Men Jesus han siger, at han har al magt i himmel og på jorden. Så den magt han har, det er de befalinger og de ord, som han har sagt. De har al magt og autoritet. Så når at vi går ud på missionsbefalingen her, så er det ikke nogen ting, der kan stå os imod. Når Gud han sender os ud, så sender han os ud med en befaling, så sender han os ud med en autoritet. Og når vi går i den autoritet, så er det ikke nogen ting, som kan stoppe os. Der er ting, som vil forsøge at stoppe os. Og der er nogle ting, som siger nej. Nogle ting, som siger, hvorfor løser I følget? Men når vi så forløser det ord, som Herren han har lagt i vores hjerter, så sætter det tingene på plads. Og så kommer tingene til at gå op i en højere enhed. Fordi at de ord, som er lagt på vores hjerter fra Jesus, har al magt i himmel og på jorden. Halleluja. Og når at vi går efter det, så og forløser den autoritet og de ord, så vil tingene blive sat på plads. Det er jo fantastisk, at vi tjener sådan en herre og mester og konge, som har al autoritet i himmel og på jorden. Du ved, kæmperne i landet, vi hørte om det sidste gang. Gud han har givet os løfter. Han har givet løfter til Israel, at de skulle gå ind og indtage landet. Men han sagde også, at I skulle drive kæmperne væk. Gud han havde sagt, at han sagde til Josva, jeg har givet jer landet. Jeg har givet jer Jericho, siger han også. Men den var stadigvæk besat, den var stadigvæk omringet. Der var kæmper inde i landet. Men Gud han vil, at de skulle gå ind med den befaling, som han havde givet til Israel, og at de skulle drive fjenderne på flugt. Og sådan var det, at vi hørte sidste gang også, at Gud har et løftesland til dig og mig. Et land, som flyder med mælk og honning. Og så er det, at vi har tendensen til, at så sætter vi os ned og folder vores hænder og hviler. Men det er ikke der, at vi skal hvile. Det er der, at vi skal arbejde. Vi skal drive fjenderne på flugt. Og det gør vi, når at vi går med Jesu befaling, og når vi har hans ord i vores mund. Ligesom de to discipler, som blev sendt afsted for at få fat i følget og løse det og bringe det til Jesus. At der var ejeren, han var ikke helt tilfreds med det. Fordi at hvem er de folk? Men dengang at de sagde, Herren har brug for det, så lod de dem gøre det. Og sådan er det også med dig og mig, at når vi siger, proklamerer,
Herrens ord. Det profetiske ord. Det løfte, som Gud har givet os. Når vi siger det, så har det en effekt. Nu ser vi her, at da de sagde det, at mesteren har brug for det, eller herren har brug for det, så lod de dem gøre det. Og det var jo med det samme. Men det er ikke altid, at det er lige med det samme, at tingene bliver løst. Måske skal det lidt mere til, at vi ser i eksemplet med Moses over for Farao. Han lod dem ikke bare lige gå, men han måtte lade dem gå. Halleluja. Så det vi snakker om her, det er at tale Guds ord. Fordi det var det, disciplene de gjorde. Hvad talte de? De sagde bare det, som Jesus havde sagt til dem. Og det løst følget. Det gav dem adgang til at kunne gøre det, som jo egentlig var og ikke var lovligt. De gik ind og tog en følge, som tilhørte den anden. Men Jesus han havde sagt, jeg har brug for den, og jeg skal nok bringe den tilbage. Så da de forløste det, ikke, og så var følget forløst. Og så bragte de det tilbage, så bragte de det til Jesus. Og hvad skete der så? Så begyndte folk at hylde Jesus og råbe Hosianna og give Gud ære. Lad os prøve at gå til Romerbrevet. Kapitel 10. Og fra vers 9, det er jo simpelthen nogle vers, som vi kender så godt. Det er dem, som vi citerer, når folk bliver frelst, og da vi blev frelst, ikke? At når du med din mund bekender Jesus som Herre, og i dit hjerte tror, at Gud opvagter ham fra de døde, skal du blive frelst. Til med hjertet tror man til retfærdighed, og med munden bekender man til frelse. Det her ord bekender, det står 2 gange her i de her 2 vers. Hvor Paulus han siger, til når du med din mund bekender Jesus som Herre. Og han siger ned i vers 10, og med munden bekender man til frelse. Så altså med hjertet tror man til retfærdighed. Og det her bekender, hvad betyder det? Det betyder at sige det samme. Det kommer ud af et græsk ord, homologeo. Og det er sammensat af 2 ord. Og det første, det er homos, og det betyder det samme. Det betyder samme. Og legos, det betyder at tale. Så det her ord, bekende, homologeo, det betyder at sige det samme. Og var det ikke det disciplene, de gjorde? De sagde lige nøjagtigt det samme. De bekendte. Og deres bekendelse, det forløste følget. Sådan er det også. Her så står der, at til med hjertet tror man til retfærdighed. Så når at vi, dengang at vi blev frelste, så kom vi til den overbevisning, at Jesus han er Guds søn, og at han er vor frelser, og at vi har behov for ham.
for at få vores synd slettet ud. Er det ikke sandt? Det blev en overbevisning. Det blev en tro i vores hjerter. Og så kom det til et tidspunkt, hvor at vi bekendte, eller vi sagde samme ting, som vores hjerte troede. Det, som var i vores hjerte. Så vores mund sagde samme ting. Og hvad skete der dengang, at vi sagde de ord? Så blev en stor forandring. Det hele blev forandret. Der skete et mirakel. Og efter at vi havde gjort det, så kom Guds fred, og Guds ånd fyldte os. Simpelthen ved den bekendelse, som vi gjorde, at vi talte samme sag. Det kan godt være, at du har hørt det her før, men jeg tror, det er vigtigt, de her ting. Fordi at det her, det drejer sig ikke bare om frelse, om frelsen, det at blive frelst og få vores synder tilgivet, men det drejer sig også om alle mulige ting og de løfter, som Gud han har sagt i sit ord, og de ting, som han lover os, ikke? Det er, at når at vi kommer til den overbevisning, at Guds løfter, for eksempel, at han vil, at jeg skal vandre i velsignelse, eller at han er min læge, at det bliver en overbevisning i mit hjerte, at jeg tror, at ved hans sår, der er jeg helbredt. Så kommer der til et tidspunkt, så begynder jeg at sige det samme, som mit hjerte siger. Fordi at mit hjerte har grebet om det løfte, som Gud har talt i sit ord. Halleluja. Og det var jo også det, der skete med, da vi hørte om Jesus. Jeg hørte om Jesus flere gange, men der kom til et tidspunkt, ikke? Så greb mit hjerte fat i det, og det blev til en overbevisning, at Jesus, han er den eneste vej. Jesus, jeg har behov for ham, for at få mine synder tilgivet, og for at jeg kan komme med, når han kommer igen. Og sådan er det på alle mulige områder også, at mit hjerte, det griber om Guds løfter, og om for eksempel det, at Herren er min læge. Og så når at min mund siger det samme, som Guds ord siger i mit hjerte, som er en overbevisning, så sker der et mirakel. Halleluja. Så kommer der lægedom. Amen. Fordi at Jesus han sagde, vi kan bare lige gå ned i kapitel, eller i vers 23. I Markus. Så siger han, sandelig siger jeg, den der siger til dette bjerg, løft dig op og kast dig i havet, og ikke tvivler i sit hjerte, men tror, at det sker, som han siger, han skal få det opfyldt. Ser vi meget af, ligesom af Guds overnaturlige kraft her, at der er masse manifestationer? Nej. Jesus han snakker om et hjerte. Og han snakker om en mund, som bekender. Og hvad et bekender, det betyder? Det betyder at sige samme sag. Altså det, som hjertet er kommet til overbevisning om. En fast tillid til, at når at det her, det er mit. Det her, det er for mig. Det tilhører mig. Og så kommer det til et tidspunkt, ikke? Og når det er blevet en overbevisning, så kan jeg ikke holde det inde længere. Så må det ud af munden. Så bekender jeg det. Og når at de to ting, de samstemmer, ikke? Så sker der et Guds mirakel. Så er der en åndelig forløsning.
Ligesom dengang, at vi tog imod Jesus, der blev vi frelst. Vi blev en ny skabning. Noget nyt blev skabt inden i os. Ved hjertets tro og mundens bekendelse, så bliver Guds kraft forløst på det område, som hjertet og munden taler om. Halleluja. Prøv at lade os gå om i 2. Korintherbrevet. Det er derfor, at vi skal høre Guds ord. Vi skal høre Guds løfter. Igen og igen. Hele tiden. Ikke bare om søndagen. Men jeg er nødt til at udsætte mig selv hver dag for at høre Guds ord og Guds løfter. Og har jeg ikke nogen til at prædike til mig, som jeg prædiker for mig selv. Som jeg læser højt fra Bibelen. Fordi at der sker noget, når vi hører det. Så begynder hjertet at gribe om det. Og det begynder at lægge sig i hjertet. Og det bliver til en overbevisning. Og når det bliver til en overbevisning, og vi siger samme ting, så sker der bare nogle ting, så bliver følget forløst. Så dem, som siger, hov, hvad er det, du laver? Hvad gør du? Det har du ikke lov til. Jo, men Jesus, han har sagt, jeg har lov til det. Og så siger du samme sag. Så bliver følget forløst. Halleluja. Det er derfor, Paulus han siger til Timotheus, at han skal strige troens gode strid i henhold til de profetiske ord, som er udtalt over ham. Det ord, hvorfor et ord? Det står, at profetiens ånd er Jesu vidnesbyrd. Er det ikke sådan, det står? Profetiens ånd er Jesu vidnesbyrd. Så det, når det er profetiske ord, så er det Jesu vidnesbyrd. Så er det Jesu ord. Når det kommer til os, så har det en autoritet. Når at vi siger samme sag, så sker der noget i den åndelige verden. Fordi at det er Jesu ord, som vi forløser. Det er hans vidnesbyrds ord. Så det er derfor, at vi skal udsætte os selv for Guds ord igen og igen, så at vort hjerte, det griber om det. Halleluja. Amen. Og det er vældig, vældig vigtigt. Halleluja. Det er bare ting, der er vældig vigtigt. Halleluja. Pris Gud. Very, very important. Very, very important. Halleluja. Men det er rigtig, rigtig vigtigt. Man kan sige det på mange måder. Det betyder samme ting, at det er vældig, vældig vigtigt. Fordi at Jesus han siger også, det som jeg fylder mit hjerte med, som hjertet bliver fuld af, det vil munden tale. Så har I fundet 2. Korintherbrevet, kapitel 4. Halleluja. Og så står der nede i vers 13. Men da vi har den samme troens ånd, som i skriftordet, jeg troede, derfor talte jeg, så tror vi også, og derfor taler vi. Så altså, troens ånd taler. Og Paulus han siger her, det er en citat fra salmerne, hvor David han siger, jeg troede, og derfor talte jeg.
Og Paulus han anvendte det her og siger det her, jeg troede, derfor talte jeg. Så tror vi også, og derfor taler vi. Halleluja. Hvorfor taler vi? Fordi vi tror. Eller vi kan sige det sådan her. Tro. Hvad er tro? Tro er fast tillid til det, man håber. Overbevisning om ting, man ikke ser. Men ud fra det her, så kan vi også sige, at tro er at tale. Er det ikke sandt? Tro er at tale. Sig, tro er at tale. Tro er at tale. Eller at tale er tro. Hvis vi taler det, som hjertet siger. Så jeg lærte i skolen, at faktorernes orden er ligegyldig. Så hvis tro er at tale, som vi lige er blevet enige om, og som vi har bekendt, at tro er at tale, så er det at tale tro. Og derfor så skal jeg tale. Hvad skal jeg tale? Jeg skal bekende, sige samme sag, sige det samme, som Jesus sagde, sige det samme, som Gud siger, det hans ord siger, sige det samme, som det profetiske ord, der har lyttet over mit liv. Det er tro. Og ved tro indtager vi. Ved tro overvinder vi denne verden, som vi hørte fra begyndelsen af i mødet her. Så når at vi taler, så overvinder vi. Når vi tror, så taler vi, at vi overvinder. Halleluja. Så det er nogle principper i Guds ord, som er så enkle, men som er så kraftfulde, at når at vi siger det samme, som Jesus siger, Herren har brug for det. Okay. De var klar til at tage dem, da de tog følget. I løser jo følget. Hvorfor gør I det? Og de var klar til at tage dem. Så siger de, det som Jesus havde sagt til dem. Okay. Så sagde de dem, gør det. Sådan er det også ind i den åndelige verden. De der kæmper, som du og jeg, vi skal drive ud. Vi skal bruge det Jesus har sagt. Eller det Gud har sagt. Når vi bruger det, så lystrer det. Det duer ikke med mine egne opdigtede ord eller fine ord. Nej, jeg må tale det, som Gud taler. Og når jeg taler det, så er det en autoritet. Så er det som om, at Gud selv taler det. Og du ved, vi skal ikke vente på, at Gud han taler. Fordi han har allerede talt. For han kommer aldrig til at tale her på jorden. Han taler til profeter. Han taler til mennesker. Og når at profeten har hørt det i sit hjerte, så taler han det ud. Og så bliver det sådan. Dengang at Saul, han var loven vild. Eller det var æslerne, der var loven vild. Så blev han sendt ud for at finde dem. Og det var en katastrofal situation. De kunne ikke finde dem. De vandrede rundt i flere dage. Men så var der en eller anden, der kom til ham og sagde, der er i Israel, så er det en mand. En sjov mand. En interessant mand. Alt hvad han siger, det sker. Det var Samuel. Det var jo noget af et vidnesbyrd. Hvorfor skete det,
alt det, han sagde? Jo, fordi at han sagde det, som Gud havde sagt til ham. Og det kom til at ske. Så det var en lidt interessant udtalelse. Så de forsøgte at opsøge ham, og de fandt ham også. Og det var jo med i Guds plan. Og forresten, det at æslerne var væk, det var ligesom også med i Guds plan. Det ledte Saul til profeten. Og dengang, at han kom til profeten, så var han havde forventet at få at vide noget om æslerne og hele den situation, som han var ude og lede efter. Men det var slet ikke det drejede sig om. Fordi at profeten Samuel sagde, at han sagde nogle vigtige ting til ham. Så sagde han, forresten, så behøver du ikke at bekymre dig mere, fordi at æslerne, de er fundet, alle er okay. Så nogle gange så er vi bekymret om ting, som egentlig ikke har så stor betydning. Der er andre ting, som er vigtigere. Og vi ser i Sauls tilfælde her, han arbejdede med nogle ting herover, som han var bekymret om. Men han var ikke klar over, at han var på vej til at falde ind i et eller andet, som Gud havde planlagt. Sådan tror jeg også, det er nogle gange i vores liv. Vi er bekymret for nogle ting, ikke også? Men lige pludselig, ikke også, så falder vi ind. Vi snubler ind i Guds planer og Guds ledelse i vores liv, ligesom Saul. Så man kan sige, at han snublede her. Han kom ind i Guds plan. Han var optaget med de her får, som var blevet væk. Men det var slet ikke det, at Gud var interesseret i. Han var selvfølgelig interesseret i, at de fandt foran, men alt var i hans hånd. Det han var interesseret i, det var Saul og hans plan. Guds plan for hans liv. Halleluja. Så det kan være, at du er fuldt optaget af nogle ting her. Pas på ikke at komme til at falde ind i Guds formål. Så kommer Herren og siger, så nu kom du endelig. Sådan her er det. Du skal ikke bekymre dig om det herovre. Jeg har taget hånd om det. Jeg har et formål med dit liv. Så tro er at tale. Det er tro. Men det er ikke lige meget, hvad du taler. Tro er at tale det samme. Sige samme ting, som dit hjerte siger. Og hvad er det, dit hjerte siger? Dit hjerte siger det, som Jesus har sagt. Eller det, som Gud har sagt. Fordi dit hjerte har grebet hånd om, taget fast i Guds ord og Jesu ord. Og det er blevet til en overbevisning, at det er mit. Og derfor taler jeg det. Og jeg giver mig ikke. Jeg skal have fat i det der følge. Jeg skal have det med. Uanset om de så gør modstand, så ved jeg, at jeg kommer med en højere autoritet. Fordi at jeg har hørt fra hovedkvarteret, fra Jesus. Amen. Der står i Hebræerbrevet 3, at Jesus han er vores bekendelsesapostel og ypperste præst. Jeg har nogle gange tænkt på, hvad det betyder. Men jeg tror på, at han bekender. Det står, at den, som bekender mig over for mennesker, ham vil jeg også bekende over for min far, som er i himlen. Så jeg tror, at vi bekender nogle ting, når vi bekender Guds løfter, så Jesus han er vores bekendelsesapostel, så bekender han det endda ind i himlen.
Far, ham der, han erkender sig ved Guds ord, ved dit ord. Han bekender sig til Guds ord. Han tror på Guds ord. Lad os prøve at gå til anden Mosebog. Bare lige læse om Moses. I kapitel 3. Og vi læser fra vers 15 af. Og Gud sagde fremdeles til Moses, således skal du sige til israelitterne, Herren jeres Gud, faders Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud og Jakobs Gud, har sendt mig til jer. Dette er mit navn til evig tid, og således skal jeg kaldes fra slægt til slægt. Gå nu hen og kald Israels ældste sammen og sig til dem, Herren jeres faders Gud, Abrahams, Isaks og Jakobs Gud, har åbenbart sig for mig og sagt, jeg har givet agt på jer og på hvad man har gjort imod jer i Egypten. Og jeg har sat mig for at føre jer ud af Egyptens elendighed til kananæernes, hittiterne, amoriterne, perisitternes og hevitternes og jebusitternes land. Til et land, der flyder med mælk og honning. De vil høre på dig, og du skal sammen med Israels ældste gå til Egypterkongen, og I skal sige til ham, Herren, Hebræernes Gud, har mødt os. Tillad os derfor at drage 3 dagsrejser ud i ørkenen og ofre til Herren, vor Gud. Jeg ved vel, at Egypterkongen ikke vil tillade jer at drage bort uden med magt. Men jeg skal udrække min hånd og ramme Egypten med alle mine undergerninger, som jeg vil gøre jer. Gør der. Så skal han give jer lov til at drage afsted. Og jeg vil stemme Egypterne grundigt mod dette folk, så at I, når I drager bort, ikke skal drage bort med tomme hænder. Og så videre. Så Moses han fik her instrukser om, hvad Herren han ville gøre med israelitterne, at han ville føre dem ud af Egypten. Og det var jo et mirakel, fordi at de var i et jerngreb under faraos magt og autoritet. Men Gud han var kommet ned, og nu har han talt hans ord. Han har berørt Moses, og han siger til Moses, hvad han skal gøre. At han skal samle Israels ældste. Og så skal han gå til farao og så sige de her ting. Hvis vi bare går om i kapitel 5. Og vers 3. Eller vi læser fra begyndelsen. Derefter gik Moses og Aaron hen og sagde til farao, så siger Herren Israels Gud, lad mit folk rejse, for at de kan holde højtid for mig i ørkenen. Men farao sagde, hvem er Herren, at jeg skulle adlyde ham og lade israelitterne rejse? Jeg kender ikke noget til Herren, og jeg vil heller ikke lade israelitterne rejse. De svarede, Hebræernes Gud har mødt os. Tillad os nu at drage 3 dagsrejser ud i ørkenen og ofre til Herren, vor Gud, for at han ikke skal slå os med pest og sværd. Så vi ser her, at de går hen til farao, og de siger, at spørger ham, tillad os at drage ud i ørkenen. Men farao han siger, hvem er I? Eller hvem er Herren, at jeg skulle adlyde ham? Så kommer de med det, som Gud han har sagt. At Hebræernes Gud har mødt os. Tillad os nu at drage 3 dagsrejser ud i ørkenen for at ofre til Herren, vor Gud. Så det var det, som Gud havde sagt til Moses, og det sagde de til farao.
Og vi ved, at Farao, han vil ikke lade dem gå. Han godtog det ikke. Men, hvad var det, vi læste? I kapitel 3, så står der, at jeg ved vel, at Egypterkongen ikke vil tillade jer at drage bort uden med magt. Men jeg vil udrække min hånd og ramme Egypten. Så her ser vi, at det gik ikke ligesom med følget. Med det samme dengang, at de sagde, at Herren har brug for det, så blev det løst. Dengang, at Moses han sagde, at det som Gud havde sagt til ham, så lå adlød Farao ikke. Men Moses og israelitterne, de blev ved. De blev ved med at gå til Farao, fordi at de havde en overbevisning i hjertet. De blev ved med at tale til ham, indtil at han måtte bøje knæ. Og sådan er det også nogle gange, nogle af vores kæmper, som er inde i det land, som Gud har lovet os. Nogle af dem, de går let. Andre, de går ikke let. Der skal større magt til. Men hvis vi bliver ved med at ligesom at påføre dem Guds magt, Guds ord, så kommer Guds hånd til at lægge tungt på dem, og de må bøje knæ. Halleluja. Så lad os gå tilbage til Markus 11. Så står der en sætning, hvor han siger i vers 2, gå hen i landsbyen lige foran jer, så vil I straks, når I kommer ind i den, finde et føl bundet, som endnu intet menneske har set på. Løs det og kom med det. Og hvis nogen spørger, hvorfor gør I det, skal I svare, Herren har brug for det, og han sender det straks tilbage igen. Så han siger her, Herren har brug for det. Og Herren har jo brug for det. Hvorfor? For at hans vilje kunne ske, og for at han kunne blive hyldet. Han kunne blive æret. Og få ære. Du ved, vi kan spørge os selv, jamen har jeg behov for at ligesom at komme ind og i løfteslandet, ind og indtage løfteslandet? Har jeg behov for ligesom at Guds vilje går igennem mit liv? Det ved jeg ikke, om du har behov for. Men Herren har behov for det. Hvorfor? For at han kan få ære. Fordi at når at hans vilje og hans vilje bliver opfyldt i vores liv, så bliver det til hans ære. Amen. Så det handler ikke om os selv. Du ved, dengang at israelitterne, de skulle ind i landet, ikke? Det var for at herliggøre Herren. Det var for, at hans vilje kunne gå igennem. Han skulle have et ejendomsfolk, så at hans vilje kunne ske igennem dem. Og sådan er det også med os. Vi er hans ejendomsfolk. Og Gud, han vil, at hans vilje går igennem i vores liv, så at hans store vilje kan ske på jorden, så han kan få ære. Kan du sige amen? Halleluja. Så lad os rejse os op.